Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 4 af min nye serie Kongerne af Premier League. Lige i det her øjeblik, hvor episode 4 bliver optaget, der har min video, altså episode 3, allerede 150 likes, hvilket er fuldstændig fantastisk. Det har jeg aldrig regnet med, at I vil tage så godt imod serien. Så til alle jer, der har liket, igen, jeg ved godt, jeg sagde det sidste episode, men igen, tusind tak. Jeg synes, det er så fedt, at I nyder serien, fordi som sagt, jeg nyder virkelig meget selv at lave den også. I sidste episode var der altså lige et par transfers, vi stadig manglede at få til at gå igennem, og så vandt vi altså også vores første trofæ. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Vi stopper altså lige her med det samme for at se, at der allerede er to spillere, der blev solgt. Først her, Diego Costa til Manchester City. Det er altså en kæmpe handel for 53 millioner, så vi får så 45 millioner i banken der. Og så kan vi altså også se, at Bertrand Traoré er blevet solgt for 6,5 millioner til Bayern München. Og så har Marcelo også accepteret vores kontrakttilbud. Så det går vi selvfølgelig ned og sorterer med det samme. Marcelo, velkommen til klubben. Her kan jeg også se Pereira. 32,5 millioner siger Juventus, altså, at vi skal give for Pereira, så det prøver vi selvfølgelig lige at byde også. Jeg tænker, at vi kan prøve at gå rigtig billigt og bare sige 20 mil straight out. De siger højst sandsynligt nej, men stadigvæk vi prøver. Og så til sidst Christian Eriksen her. Spurs siger altså godt nok, at de ikke er interesseret i at lade Christian Eriksen skifte vores klub, men vi prøver alligevel. Her siger vi altså Gary Cahill plus 20 millioner. Og så skal vi altså bare direkte i gang. Vi kan se vores allerførste kamp i Premier League i denne sæson her mod Swansea City. Og vi stiller altså op med aller stærkeste opstilling, vi kan der. Hvem har vi med? Ikke rigtig nogen? I dybden dertil. Kommer videre til Benzema. Videre til Willian. Haster i bolden. Ja tak. 1-0 til os. Willian med målet. Lidt heldigt, den falder til os der, men vi gør det til 1-0. Godt tak, Vild. Vi har stadig i bolden. Hazard i dybden der. Det er en rigtig god rollevang. Hazard laver lige en lille... det er lækkert lavet, Hazard. 2-0 til os. Hvor er det lækkert lavet, Hazard. Fantastisk bold i dybden. Ja, jeg tror, det var Martins, der lagde den. Og så Hazard, fantastisk mål det der. Den ser vi lige igen, den der. Bum, fanger den lige der. Whoop til, sætter i min lille Ronaldo-chop. Og så stiller Rubens bare gerne med højre skøjten. 2-0 til os. I dybden der til Leroy Fair. Det er okay. Det er faktisk en okay chance. Godt taget, Courtois. Godt taget. Og så bliver der altså fløjtet til halvlejen. Der er 2-0 til os ved halvlejen. Det ser jo rigtig godt ud. Jeg tænker, at vi lige laver lidt udskiftninger her. Vi kan se, at Oscar er så småt ved at blive træt. Og altså, vi har jo ikke rigtig brug for at være så meget offensiv længere. Så jeg tror, vi bare sætter Pearson ind der. Så sætter vi også Pedro ind på højkanten i stedet for Willian der. Og så gemmer vi den sidste udskiftning til, hvis der nu skulle ske et eller andet. Jørnes Bak til os her, Hazard. Vi prøver at lægge den ud på kanten der til Martis, tror jeg der. Selvfølgelig bare ikke. Det er ikke lige Martis, der kan stå der. Han har så ikke et så fantastisk langskud, og det kunne vi også se der. Skyden der også med højre benet, som er hans svage ben. Det er det. Det var faktisk okay tæt på, røg lige forbi stolpen, men ja, jeg ville foretrukke, det ikke var Martis, der stod derude. Så kører vi altså kontra her. Ikke rigtigt. Har vi nogen rigtig med? Vi har Hazard modsat der. Ja, helt op i kanten. Til Benzema. Benzema videre til Hazard. Hazard dribler ind i banen der. Skyder med højre benet. Det var et lækkert mål det der. Vi ser lige opspillet igen. Marcelo, rigtig god overlevering. Direkte videre til Hazard i dybden. Det er så fantastisk dribler det der. Og den kan ikke sidde mere ude i siden den der. Rigtig godt mål. Og 3-0 til os. Og så burde kampen også være lukket. Det er godt spillet af Swansea. Rigtig flot fodbold, de får lavet der. Vi får ikke brudt bolden. Kom over og takle ham. Overlæggeren. Det var et rigtig godt løb, han fik taget der. Rigtig godt opspillet Swansea også. Får der så med at lægge pres på der. Hazard vinder næsten bolden. Vinder bolden der. Så er det Pato. Så er han afsted. Så skal der være mål der, Pato. Skal han afgøre det. 4-0 til. Wow. Pato. Det var godt nok skildret det der. Sådan der. Skal vi lige have en sidste chance måske? Det skal vi ikke. Vi vinder altså 3-0 i vores første kamp i Premier League. Stadig rigtig godt resultat der. Og vi starter altså sæsonen ud på... Ja, vi kunne næsten ikke starte ud, men på en bedre måde altså. Hazard ser vi lige der med de to kasser også selvfølgelig. Det er fuldstændig fantastisk. Her ser vi lige at få et hurtigt transferbillede på Charlie Colquitt der. Et års leje for Carlisle United. Og selvfølgelig som altid, ung spiller. Vi kommer ikke til at bruge ham. Vi lader ham bare ud. Her kan vi også se, at Spurs, altså Christian Eriksen, de er godt nok interesseret i den spiller, vi har tilbudt dem, men de vil altså have, at de vil altså hele 43 millioner for Eriksen, hvilket er en rimelig dyr pris der. Jeg tror, vi prøver lige at sige 35 her. Og her ser vi også, at Juventus er vendt tilbage efter vores transfertilbud på Roberto Pereira. Det gider sig ikke at sælge ham, medmindre det er for 32 millioner her, så vi prøver at sige 20 millioner plus Gary Cahill her, og så ser vi, hvad de siger til det. Og bum, her kan vi altså se, Spurs accepterer altså vores bud på Christian Eriksen for 35 millioner plus Gary Cahill der. Vi har selvfølgelig stadig Pereira. Jeg gerne lige vil se, om vi signer. Så vi kan lige starte med at fyre en kontrakt til Christian Eriksen og se, om han er overhovedet med på den i første omgang.
Og så kan vi så vælge mellem ham eller Pereira til den tid. Og så bliver det altså tid, vi skal ind i vores første store kamp i Premier League i den her sæson her. Vi kan altså se, holdopstillingen her er næsten det samme som i sidste kamp mod Swansea. Vi har godt nok lige faktisk de tre spillere, vi skiftede ind i sidste kamp. De får vi så lov til at starte selve kampen, nu vi kan se Pearson, Pedro og Pato der. Så ja, let's go. Så er det godt vundet videre til Pato. Hvem har vi inden, der løber på midten der? Ja, Touré er altså ikke hurtigt nok. Ja, Touré har stadig bolden der, og ja, Touré er tæt på at score mod sin tidligere klub der. Bolden falder stadig ned til os her. Pearson med bolden. Skyde ud fra. Oj, det var tæt på. Sådan der, så kører vi kontra. Godt det der, Pato. Man har lige at sætte den sidste spiller af også. Han kommer altså forbi der. Det kompagni føler rigtig godt med, at han var tær med sådan det der. Er der rødt kort der måske? Sidste mand. Lad os se, hvad dommeren siger. Ja tak, rødt kort til kompagni efter 22 minutter. Det er egentlig fortjent nok, synes jeg, fordi han tager jo faktisk Pato ned som aller sidste mand. Og hvis han ikke har taget ham ned, så var Pato helt fri på mål, så det synes jeg er fair nok. Lad os se, hvad vi kan gøre med frisparket her. Jeg er Touré tager den, altså kan score mod sin tidligere klub her. Skyder ud fra der. Den går i mål. Ja tak, fantastisk mål af Jair Touré der. Det er rigtig godt sparket ind der mod sin tidligere klub, altså som sagt. Gør altså det onde med dem. Vi kan lige se frisparksmålet igen der. Det er rigtig godt sparket ind. Sæt den i der. Bum. Kan næsten ikke sidde mere yderligere. Fantastisk mål. Sådan der, Hazard. Kommer igennem der. Kommer igennem begge forsvarsspillere. Det er rigtig godt lavet, Hazard. Det der kommer udenom der også. Hazard til højbittet. Nej, Hazard. Hvordan brænder han den der? Sådan der. Godt vundet. Pato videre i dybden der. Lægger den af til Pearson. Nej, hvordan kan vi ikke score til 2-0 endnu? Bum, så bliver der altså fløjt til halvleg der. 1-0 til os, og vi har godt nok har de, okay, de har mest boldbesiddelse til City, men altså vi har alle chancerne, og vi burde altså føre med mindst 3-0 eller sådan noget nu. Godt taklet Pearson der. Det er en god aflevering der til Martins i dybden. Videre til Yaya Touré i dybden. Yaya Touré, skal han score 2 mål? Ja, det skal han da. Og så burde kampen næsten være afgjort. Jeg tør ikke at sige noget endnu selvfølgelig, men stadig rigtig, rigtig vigtigt det der. Yaya Touré med 2 mål imod sin tidligere klub Manchester City nu. Fantastisk, at vi ser den lige igen der, stille og roligt, kølelagt den, 2-0 til os. Det er godt vundet, Martins, der ligger altså rigtig hårdt pres på, der er slet ikke nogen med hjemme fra City der. Så Pato, så skal det altså være nu, hvis du skal have det mål der. Ja tak, 3-0 til os, Pato, og så er kampen i hvert fald lukket. Det er godt brudt det der. Skal vi lige have et sidste mål også her, måske, inden kampen bliver flot af. Barber, der ligger den ind over til Ejtore. Det var ikke så godt den her det der, men vi vinder stadig kampen 3-0 der, overraskende nemt. Jeg troede vi ville få lidt sværere ved City her, det var faktisk, vi vandt lige så meget som vi vandt over Swansea. Men jeg tror selvfølgelig også, det har noget at gøre med, at Kompany fik rødt kort. Det gjorde det meget, meget, meget nemmere, han fik det så tidligt i kampen. Men ja, vi kan se, fansene er alle glade, der er rigtig mange fans på stadion. Og jeg er Touré der, altså mod sin tidligere klub, scorer 2 kasser. Og så runder vi lige hurtigt af med 2 ting her. Først Al-Sharawi der. Vi havde lavet en forespørgsel på om Roma. De siger godt nok, han har selvfølgelig lige skiftet til Roma. Så det er selvfølgelig ikke sikkert, at de gider at sælge ham. Men vi prøver lige alligevel at se, hvad vi lige vil have for ham. Og her ser vi også, at Juventus har accepteret 20 millioner plus Gary Cahill for Pereira. Så vi prøver så lige at fyre Pereira igen en kontrakt hurtigt her og se, hvad han siger til det. Og så vender Christian Eriksen jo nok også snart tilbage. Og så skal vi så se, om vi skal vælge mellem de to. Så det jeg tænker, det er, at nu her, hvis i tilfælde af, at de begge to siger ja, hvem synes I så, vi skal signe? Christian Eriksen eller Roberto Pereira? Skriv det ned i kommentarerne. Og ja, det her det bliver altså det sidste for mig i den her episode af Kongerne af Premier League. Jeg ved godt, der er mange af jer, der har skrevet til mig, at jeg skal prøve at gøre episoderne lidt længere, og tro mig, det kommer. Grunden til, at episoderne ikke er så lange lige nu, er fordi, at det er transfervinduet. Det vil sige, efter transfervinduet, så begynder jeg at spille 3 kampe per episode i stedet for, så det går lidt hurtigt, og der kommer lidt mere gang i den. Men ja. Udover det, så er der altså ikke rigtig andet at sige, end at det er tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Den massive støtte, I har givet mig på de 3 første episoder, har altså været fuldstændig fantastisk, og jeg håber virkelig også, at I har nydt den her episode her. Husk som altid at smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.